Action. Så vil jeg uploade min video. Min learning stage video. Jeg har fået sat brokket mig og fået sat min vare på plads. Klokken den er 1:30 snart. Smid det her ud. Så mit visakort bliver afvist 2 gange nu. Det var lige 5 minutter, jeg har pustet ud. Så det er altid stressende for mig, sådan et lønningssted her. Når man har en lille økonomi. Og så er stativ. Det er simpelthen, det er sgu bedre, at jeg får en kop kaffe. Der er ikke en sted, jeg kan gå hen. Der er et lokalt værtshus her. Ellers så skal man 2 km til Lyngby. Det er også kun sådan noget café. Så. Men så vil jeg tage mig en kop kaffe med. Det er også svært, jeg ryger. Men jeg har en spot indtil nu, så. Det er sgu bedre, jeg ryger. Og så når jeg får en kop kaffe, end jeg går mok og bruger 1000 kroner for at drikke op. Så jeg vil ud på altanen igen med min kaffe. Og vi har uploadet her. Det er 31. marts. Jeg tror, at regninger bliver trukket i morgen allerede. Jeg vil lige rulle lidt op her. Min smøger ligger vist i lommen. Skal vi ud skraldespanden med det her. Jeg får 600 kroner tilbage i skat på fredag. Så, men nu har jeg så købt det, jeg ønsker mig, og det jeg manglede. Og jeg har simpelthen købt 6 par underbukser. Og så det er mit gået hul på alle mine underbukser. Så kunne det være rart, at man kan skifte bare hver dag. Så. Men jeg mangler en kommode også. Det er det her soveværelse, jeg ikke rigtig bruger her. Så, men jeg har ikke tænkt mig at blive boende her. Så, men jeg ved ikke, hvornår jeg kan komme væk. Altså, jeg skal bruge 20.000. Så. Men, ved du hvad? Det er sgu ikke at tænke på nu. Luk min jakke. Så, jeg tror, at det er 1. april i morgen onsdag. Tjek, der er husleje og alt muligt bliver trukket den første. Jeg ved ikke, om der er et ur her på. Det er onsdag, det er morgen, 1. april. Det vil sige, jeg skal bare undgå at gå amok i dag og drikke mine penge op. Så vi skal holde ud til i morgen. Der bliver husleje, forsikring og alt muligt trukket. Så vi bliver hjemme. Når jeg bliver hjemme og åbner Netflix og køber en pakke smøger. Så det er sgu noget af forår det her. Nu tager jeg smøgen ned i våde altan. Øh, det er ikke våde. Og jeg har holdt dem i lommen. Knækker de. Jeg skal også have fat i æskevandet. Så min arm er nede, så jeg kan kun lige sådan rykke hen. Jeg ved ikke, hvordan man kan op, så min arm er nede og alt muligt. Så. Det her, det er min anden smøg på 5 uger. Men det blæser selvfølgelig også. Det er ikke værd at sidde og optage for lang tid. Så
Så folk de sidder og kigger, hvad fanden han sidder og laver for sin altan. Jamen han optager tv-video. Det er John Olsen. Jeg er reporter for Monko TV. Og vi har fået penge igen. Og vi skulle trætte, vi trængte til en kop kaffe her. Og en smøg. Så jeg vil sidde lidt her og tænke over livet. Og ryge den her smøg. Så vil jeg ryge en mere, og en mere, og en mere, og en mere. Så skal vi ikke bare stoppe her. Og kost.